Vi har fået en reklameaftale med rygerne her. Den skal være færdig om 2 måneder. Så kom i sving! Er I klar? Você me mata, ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata, ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata, ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, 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 delícia. Lennart, jeg har noget, jeg skal sige. Jeg stjal dine briller i 4. klasse. Men vi har jo ikke gået i klasse sammen. Senere samme dag får Lennart en glædelig overraskelse. En mail. Lennart! Ja? Jeg har noget, jeg skal sige. Hvad? Du skal være ork til DM i rollespil. Seriøst? Ja. Jeg skal være ork! Ja, jeg skal være ork! Jeg skal være ork! Ja, ja, ja. Ja, det er sgu ikke noget praler. Jeg skal også være klovn til min søns børnefødselsdag. Lennart løb straks ind på chefens kontor for at fortælle den gode nyhed. De havde ikke gået ret langt, før at lille Karla råbte: Jeg skal være ork! Ja! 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 Chef, må jeg godt få fri i morgen? Jeg skal til DM i rollespil. Nej, det må du ikke. Vi har faktisk en aftale med rygerne her, og den skal allerede være færdig om 2 måneder. Så du kan ikke bare tage fri midt i det her. Er du fuldkommen sindssyg? Ja, jeg skal til DM i rollespil. Nu går du ind på kontoret. Jeg skal ikke være ork. Hey Lennart, hvad er kvadratrummet af 36? Det er fordi jeg har briller, ikke? Nej. Jo, det er. Jeg skal ikke være ork. Jeg synes Søren og Joachim, de driller mig rigtig meget med det der rollespil. Og så gør vi jo DM, det er jo ligesom VM i fodbold. Det er sådan noget, hvor man kan vinde medaljer, og så hvis man vinder det hele, kan man måske få en pokal. Og hvis man er meget, meget heldig, så er der måske rigtig frutti i pauser. Altså Lennart, han kan ikke bare tage fri for arbejde, bare fordi han skal til sådan noget DM i rollespil. Han må sgu da have røget hash eller sådan noget, mand. Jeg er da ikke joy. Et helt andet sted på kontoret tror Jannis, han er blevet gravid. Jeg vil gerne høre den spark, Jannis. Jannis, du er ikke gravid. Jamen, Jannis, han taler afrikansk kliksprog. Men jeg tror ikke, han er gravid. Sikker? Ja. Jannis, er det rigtigt, du er gravid? Så prøv at løbe på trøjen. Ja, han spørger godt. Kom nu, Jannis! Kom nu, mand! Så er vi kommet til dagens medarbejder, som Joachim står for at udnævne. Hør her, rekrutter! Først i livet, så har jeg arbejdet som et bunke lort. I har ikke gjort en skid rigtigt, og ikke arbejdet for det her, vi er i gang med. Men der er en, som har gjort det flot, synes jeg i hvert fald. Og ja, det er mig, der vinder. Tusind tak. Ses i morgen. See you. Ja, jeg synes egentlig, det var meget fortjent, at jeg vandt den her. Så.